Pas på, Kasper. Oh my god. Hvad vil du så nu lave? Oh my god, du faldt i hovedet. Jeg kan godt se, at du har gået til gymnastik i 9 år. 11 år, det gør det jo så ikke bedre. Hallo, du er 11, er du ikke snart du er 12? Startede du som 1-årig? Ja. Oh my god. Prøv at forestille dig en 1-årig, der render rundt og laver hula til der tis der. Skal du også prøve?